Hej. I dag skal vi se på stikdåser, altså stikdåser til 230 volt. Sådan nogle basser her. Jeg har været med i en Kickstarter, som går ud på at lave en stikdåse, der ser lidt mere interessant ud med farver på. Den er blevet produceret i 4 forskellige farver. Jeg har bestilt den i cyan, turkis-agtig. Lad os prøve at se. Jeg har nu fået kassen her. Nå, der er ikke nogen følgeseddel med. Yes. Og der har vi den så. Det var deres noget af en indpakning. Okay. Jamen, det bliver spændende at se. 30% genbrugt plastik. Skal vi lige holde den stille, så I kan være med her. Så der står lidt af hvert, du kan pause videoen på, hvis du er mere interesseret. Jeg synes heller, at vi skal kigge på oplevelsen af at åbne produktet. Okay, så der er godt nok gjort noget ud af indpakningen. Lad os prøve at se. Så skærer vi den lige over her. Hvordan er følelsen så at åbne den? Ah, den skal hives noget. Altså, det er jo sådan noget, Apple kunne finde ud af. Det er lige det med, at den skal hverken være for hård eller for slap. Ah! Det er ikke fordi, jeg har misforstået et eller andet. Nå, men så må klør 5. Så den har sådan en strop her. Men jeg kan ikke bruge den til noget. Okay. Fint. Så putter vi fingeren ind. Sådan. Se, hvor let og elegant den er åben. Nå. Der er lige en fejl der i produktionen der. Whoopi. Nå, men så er vi åbnet den. Okay. Lidt blød plastik. Håber ikke, der er for mange blødgører i. Men vi åbner den op sådan her. Okay. Og så kabel. Hvordan lugter den? Den lugter medium kemisk. Ikke sådan det helt slemme fra Kina, hvor at man nærmest skal lufte ud bagefter, men man kan godt lugte, at den er frisk. Den er jo nærmest, men det skal også siges, at den har jeg heller ikke nået at have lang tid at dampe af, fordi at jeg lige har fået den, så at sige, at det her kun i går, eller forgårs, den kom ind på lageret. Hos dem her Color Cables, som har lavet den. Eller fået den bestilt, må jeg hellere sige. Okay, hvordan er det så? Så der stod på kassen, at det var ABS. Okay, så gummidutterne der, de sidder i hvert fald godt fast. Okay. Godt nok, og der er også lidt her, du kan pause videoen på og se, hvis det har interesse. Ja, der er ikke så meget. Den er til 10 ampere. Okay. Hvordan føles den så? Det gør ikke noget, at den er lidt crunchy, når vi putter den i til at starte med. Ja, det er medium. Sådan. Det er okay. Det er fint. Den må godt være lidt stram i starten. Skal vi få pillet den der lille dut af der? Den var alligevel lidt træls at se på. Sådan. Så den er noget blød i det her. Okay. Jeg har vist givet 154 for den. Og som Kickstarter, inklusiv fragt. Og på deres hjemmeside, der vil de sælge den til 350. Og du kan få, hvis du køber 4, så får du en med, en ekstra med. Altså, du kan købe 4 til 3 pris. Lad os prøve at se. Så umiddelbart, så kan den jo det, den skal kunne. Der er jo ikke så meget der. Det er et fint farvekabel. De har farverne er de samme. Det er jo ikke givet, altså det er sådan noget folk tager for givet. Det her,
Det er jo et type materiale, og den her, den er lidt blød, så det er et andet type, og den her, det er et tredje type. Men de har ramt farven på dem alle sammen, så det er jo fint. Det er jo så ikke sikkert, at den bliver ved med det, i det den får sol. Så kan det være, at når den har været udsat for noget UV-lys, så skifter nogle af farverne en smule. Det er ikke til at vide. Men generelt, så ser den da i hvert fald fin ud. Skal vi så se med de her gummidutter, hvad der er omme bag ved dem. Yes, oh. Det var ikke helt så slemt, som jeg troede. Fordi at under den her kickstarter, så rykkede jeg for, kan man skille en af dem ad? Fordi, kan man skille, altså du kan jo ikke forkort kablet, hvis du ikke kan skille en af delene ad. Den her, den er støbeformet. Og den her, den har så sin egen specielle skruer, men det er ikke så specielt, som det normalt ses. Prøv at se her. Det er en trekant skruer, som jeg i hvert fald kender fra McDonald's legetøj, og jeg tror, jeg har den bit. Det finder jeg lige bagefter og ser, om jeg ikke kan åbne den op. Det er så sandsynligvis, så er der ikke skruer indeni, så er de klemt sammen. Men det er altså noget af en forbedring foran til nogle af de andre. Her ser vi sådan sådan nogle her, du kan få meget i Tyskland. Dem her har jeg aldrig set bitten til. Du kan måske lave den ved at tage en sådan en sekskantet, og så høre at slibe tre af dem ud. Nå. Den er i hvert fald noget af en bitch at åbne op, hvis du ikke har det rigtige værktøj. Okay, men den er ikke tiltænkt. Det skal jeg jo lige... Den er ikke tiltænkt til, at du kan skille den ad. Men de har ikke gjort det helt umuligt. Okay. Jamen lad os prøve at se, hvordan den ser ud. Så har vi lige de der dutter væk der. Så hvordan ser den ud her? Plukket i her. Det var derfor, jeg valgte den farve. Jeg tænkte, den gik godt sammen med hvid. Og den stikker selvfølgelig det ud, den skal efter standarden. Ikke ligesom et vis andet firma, som vi lige linker op til her. Formstikket som brød standarderne, og så kunne den se ekstra pæn ud. Og det er selvfølgelig smart nok, når man bryder reglerne. Men så kom Sikkerhedsstyrelsen og sagde, at det måtte de ikke, og nu bliver de ikke solgt længere. Så sådan der. Føles også rigtig godt her. Men det er nok også lige så meget, fordi jeg ikke har brugt den her. Så altså, jeg vil sige, at den klemmer på den rigtige måde. Det er lige præcis korrekt. Okay, jamen altså, jeg synes, det ser fint ud som produkt. Der var nogle små kritikpunkter. Vi så, at æsken var svær at åbne. Der var ikke lige den rigtige Apple-følelse over det. Det var noget vold, der skulle bruges, men det er jo altid kun en ud af en, jeg tester her. Og for god ordens skyld, så har jeg jo selv betalt for den her. Så det var et kritikpunkt. Det andet kritikpunkt, det var, at der ikke er skruer til den, foran til noget andet. Men den ser altså også noget mere sexy ud. Men der er ikke skruer til at få kortkablet her, eller sætte et helt andet kabel på. Der kunne man godt sende barn lidt højere. Den er uden jord. Så det er jo altid spændende, hvis du kobler to ting til, der skulle have jord, og så rører dem begge to på en gang, og får 110 volts stød hen over dig. Altid dejligt i Danmark, men jeg tror for de fleste, så er det sikkert fint. Jeg vil sige, at for dem, der ser den her video, så er du højst sandsynligt ikke målgruppen for den her. Dem, der ser den her video, er omkring 40 år gamle mænd på 40 år, og jeg tror ligesom, de er vokset fra, at tingene skal se sådan her ud. Men hvis nu, at du er en 13-årig tøs i stedet for, eller noget lignende, så er det her jo meget interessant. Og så det at give 350 kroner for sådan en her, eller hvad skal man sige, 150-200 kroner oveni, hvad du ellers ville give. Det er jo okay, altså de giver jo gerne masser af penge for mobilcover og så videre, så det er helt fint at tage de penge. Men jeg vil jo synes jo bare, at vi kan godt kigge lidt på det funktionelle. Så kassen, den var svær at åbne. Det er den ene ting. Skruerne, at den ikke kan skilles ad, det er en anden ting. Og der er ikke jord med, men det kan danskere alligevel ikke finde ud af, så det er fint nok. Stikken her er ikke vinklet. Her ses vi en anden en her. Vinklet, det gør, man lige kan få nogen derhen. Men det kan være, det er et æstetisk valg, at man vælger ikke gøre det.
Så det. Lad os prøve at se. Fordi hvis du bare går efter, at du vil have mest for pengene, i stedet for, så kan jeg anbefale den her base her. 40 kroner, og jeg putter lige et link til den i bunden af videoen. Det er så uden kabel, ikke? Men det er 40 kroner, og så har du 8 stik med jord. Det er jo noget, der rykker. Den er også ret slim i det. Skal vi ikke lige se, om den her om den passer dernede i? Jo, men det passer fint, det her. Det føles ret godt. Så det. Okay. Nu har jeg ævlet i 10 minutter om den her. Skal vi ikke prøve at få skilten ad og få knappet den op? Så prøv at se, hvad jeg fandt her. Som jeg engang købte, fordi jeg tænkte, det var lige præcis sådan et, jeg havde. Nu kom jeg også i tanke om, hvad det var for en skrue, man kunne bruge til de andre. Hvis du har sådan en til en Super Nintendo, så kunne man slibe nogle af dem af. Og det kan du ikke se en skid. Ja, hvis man sliber hver anden af her. Så kunne man bruge den til de andre. Men lad os komme i gang med den her, se om den her passer i. Og så skal der knappes op. Den passer bare lige i. Hold da kæft, det er godt. Det føles så godt for hånd til de andre sikkerhedsskruer. Men, så det kan jeg godt lide. Det er medium sikkerhed. Så hvis du vil have den op, så kan du sagtens. Du skal bare have en af de, have en trekantet bit. Men den trekantede følger normalt ikke med i de der kæmpe bitsæt. Det er en, du skal ud på eBay og købe separat. Prøv lige at putte, og så tabte jeg en skrue. Hvis jeg finder et link til, hvor man kan købe dem her, så putter jeg det i bunden af videoen. Okay, lad os så se. Okay, så der er 2 stykker jern. Yes, det er jern. Interessant. Det er faktisk meget interessant, at der er 2 stykker jern her. Fordi det betyder, at måden at klistre den her op på, det er sgu da have en magnet om på den anden side. Fordi det var faktisk den sidste ting, jeg ville bitche over. Det var, at der ikke var nogen montering til at have den på en væg. Men hvis du bare har en magnet, så kan du montere den fast. Det var sikkert ikke tiltænkt. Det er ikke en magnet selv. Og den her, den er magnetisk. Okay. Det er jo straks interessant. Så synes jeg, at de skal tage held i uheld, og så se, om de kan lave et beslag. Altså, Color Cables burde lave et beslag med magneter på, så man kan skrue det fast, og så kan man klikke den fast der. Det er godt. Og hvad så, er den her klemt fast? Yes, der er det. De er jo klemt fast. Men det ser fint ud. Skal vi lige se. Sådan et bodykamera her. Okay, jeg kan ikke holde den ordentligt imod. Kan jeg det? Ja. Skal vi lige passe på. Der er vist en ledning, der faktisk er blevet klemt lidt. Hvad er dog det? Skal vi lige se den igen? Joink. Hvordan er den blevet klemt? Det forstår jeg ikke. Men vi spottede den i hvert fald. Ja. Ikke så det er så alvorligt, men klem var den. Sådan. Så kan vi se, hvordan den fungerer. Men det er fint nok. Sådan skal det være. Og hurejorden er afsluttet, det er godt, fordi hvis du ser her på den gamle her, så er der forbindelse igennem. Og jeg har været med til et LAN-party, hvor strøm i hele LAN-party gik ind til flere gange. Og årsagen, det var sådan en her man til, hvor personen havde kørt fasen forbi her, så den lige gik forbi her. Så ligesom den er samlet her, ikke? Så var den bare samlet indvendigt, og så skruet fast på her, så den gik forbi jordbenet. Hvilket gjorde, at hvis man forbandt et stik med jord i, så kunne den lige akkurat skære ind
i fasen en gang imellem. Så det er godt at se, at der er prop i her. Det er super godt at se. Og de der børnesikringer, de ser jo også ud til at fungere fint. Så jeg vil sige, vi var tæt på at have gjort det rigtig godt. Der skulle bare have været skrueterminaler her, og så nogle skruer, torx-skruer for eksempel, så flere kunne finde ud af at åbne den. Sådan. Jeg undrer mig over lidt, er det her, den er blevet nappet, eller hvad? Hvad? Hvorfor er den blevet nappet? Jeg ved ikke. Og, altså, hvis nu det havde været fasen der var blevet nappet, så var jeg noget bekymret. De siger, at de har åbnet mere end 100, hvor der kun var 3 med små kosmetiske ting. Der er også et billede, de har vist, hvor der er omkring 20.000, de har fået produceret color cables af dem her. Så jeg må ikke, at de forventer at kunne sælge den til mere end bare Danmark. Det er i hvert fald det, de selv har sagt. Det er godt. Jeg tror, jeg skriver en lille opsummering af tingene, jeg kom på her til dem, så de kan tage feedbacks. Men jeg synes, det er rigtig godt, at der er kommet sådan et produkt her. Mere med det kommer til at komme i fremtiden. Måske ikke lige præcis det her produkt, men egentlig mere ideen om, at du laver almindelige værktøjsting til lidt mere designagtige ting. Så de kalder jo sig selv color cables, så det kunne jo være interessant, hvis man så kunne få alle mulige ting. Altså, jeg synes måske, det var den bedste farvekombination, jeg kunne finde, som lige var lidt interessant. Men altså, jeg havde tænkt på, at det kunne være fedt, hvis man kunne få den her få den transparent, men den her diffus, og den her var diffus, og den her var helt transparent. Det synes jeg kunne se sexet ud. Eller pink og hvid, det var, tror jeg også, der var nogle tøser, der kunne lide. Men man kunne egentlig udvide det til mere til alle mulige forskellige kabler, at der er mange, der måske vil gøre lidt mere ud af designet, og så er de villige til at betale nok penge til, at en dansker også kan bruge tid på det til sin timeløn. Det er vist godt. Hej hej.